Så er vi tilbage igen. Vi ned ad mine. Herne, og vi skal også ned og lede efter villages. Eller en village bare. Det er creepy det her. Fuck, det er creepy. Jeg kan høre en ender. Det må være dernede, man kommer ned til lavaen. Så er lige der Iron her også, så... Tak Flagermus, fordi du viste mig vej. Hvis der er noget, jeg bare ikke kan lide... Åh, fuck, jeg har ikke nu stillet timeren, pisse lort. Nej, det har jeg nu. Hvis der er noget, jeg bare ikke kan lide, så er det zombier. Eller nej, det er faktisk de nemmeste klar, synes jeg. Edderkopper. Fucking hedder jeg. Det er bare noget sur røv. En torch tilbage. Her er noget kul. Pis alt med kul, det ligger op i lort også. Så der var der noget herhen, tror jeg vist. Hvor er det kul, hvor er det kul, hvor er det kul? Kul og det hester. Derop. Et stykke. Way. Åh, nå. Der er mere. Der er jo godt. Ja, det er godt. Det er godt med kul. Og jeg kan ikke lide alle de endermænd og Iron! Alle de endermænd og edderkopper. Jeg elsker Iron. Fuck, nu er det totalt creepy at høre på det der. Fucking creepy, fucking nasty, fucking uhyggeligt. Don't like that shit. Sådan der. Og nu går jeg altså op og til min crafting table og laver et iron sword. Så jeg kan defend mig mod de monster der. Iron sword. Fuck, det er uhyggeligt at høre på den enderman der. Kan jeg ikke bare fuck af? Nu er jeg alligevel skulle herop, så kunne jeg egentlig godt have gjort det, men det er fint nok. Undskyld. Men der så er vi nok til dig med en sort. Jeg vil lige hellere lave to for en sikkerheds skyld. Så gør vi sådan der.
torches der, og det her, det skal jeg herop. Det skal vi bruge til en skid, og det her. Good. Okay, bring mig ned til lægevægen. Er det den her vej? Det er creepy det her. Der er guld i hvert fald. Ja, flot, det var så ikke den her vej. Nej, fuck, oh fuck. Så lige ved at have guld med en stone, mand. Hvor er jeg så henne af et lægevind der? Er det her? Det er sgu da ikke her, det der jeg har været. Hvad? Ah, det var faktisk pænt nederen det der. Nu skal lige ikke lige kan se noget. Beklager. Sådan der. Nu regner jeg sådan set med, at der var noget stort her. Det var det så bare ikke en skid. Det var sådan set pænt nede. Det er faktisk rimelig træt af. Nej! Jamen så går vi videre med at lede efter den village der. Det var ikke noget spændende hernede. Fuck, nu er jeg med det vand der. Kom nu op. Hvad fanden sker der? Nej! Nej! Fail. Parkour? Jeg laver parkour? Var det kul? Nej, det var bare en torch. Torch. Er der noget hernede så? Det er måske herne. The real. Undskyld, jeg slog mit headset lige fra, og så slå til igen. Kommer jeg fandme tæt på, kan jeg høre. Jeg går ikke lige helt ned i bunden endnu, jeg ser bare lige om der er noget her først. Ah fuck! Der var i hvert fald nederkop! Dø nu! Tak. Der er bare fyldt med lort her. Jeg kan bare virkelig fornemme det. Ingen iron eller noget som helst. Er der noget awesome her? Ah, nej, nej, det var der ikke. Fuck af, fuck af. Din fucker, din fucker. Fuck af, fuck af, fuck af. Fuck af med dig. For sat. Dø. Die, bitch. Aha. Brrrr.
fuck, jeg er bange. Spis noget. Ah, hvad fuck, hvad fuck, hvad fuck, fuck af, fuck af, fuck af, fuck af. Regenerer, fuck, fuck, regenerer, fuck, regenerer. Nej, nej, fuck, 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 fuck. Pis, hvad skete der lige der, mand? Fuck, hvor var det nederen? Sov, sov nu for helvede, sov! Tak. Til. Sat. Jeg ved ikke, det er fredeligt om dagen, er det ikke? Løb! Det er det i hvert fald nu. Fuck. Bækker lort. Ned i bunden, kom nu. Fuck lag. Løb. Hvordan? Fanden så pisse lort, fisse lort. Pis, jeg er jo... Pis! Jo, yes! For helvede, hvor dejligt. Okay, hvilken vej er der i den her vej her? Kom så. For helvede! Yes! I won't sort, det er bare lidt... Hvor gik zombien ind? Står vi lige bag mig. Fuck en indermand. La peace, la suli! Fuck, hvor awesome. Hvor langt er jeg nede? Ej, du ikke der. 30, og så er der allerede lavis lazuli, what the fuck. Fuck, hvor awesome, så er jeg lavis. Åh, der er også der. Fuck, hvor dejligt. Fuck, hvor dejligt. Ej, fuck, hvor dejligt. Stopper vi det, der laver det her. Der er endermænden. Står lige derovre. Lad være med at kigge på ham. For en klam. Åh, oh, fuck, hvor er der meget lapis lazuli. Fuck, hvor er det dejligt. Fuck, nej. Løb for sanden. Vildt med det, jeg står og hakker lapis lazuli. Hvad fuck? Dør du, for helvede. Dø, din lort. Ja, godt. Regenerer hurtigt. Regenerer. Væk fra alle monsterne. Væk. Hurtigt. Fucking zombie. Dø! Din lort! Ej, er der en bag mig? Fuck, hvor kommer jeg fra? Herfra. Helt roligt, Frederik. Slap helt af. Fuck, herop. Det der, lige over nede. Hack der den der. Helt roligt, Frederik. Come the fuck down. Ja.
Så er jeg i hvert fald klar til at gå ned igen. Kraftedeme. Fuck! Hvor fanden kommer alle de zombier fra? Hvad sker der? Døgn. Tak. Hvad fanden sker der, man? Hey, skelet. Fuck. Hvis den her, så er bare skelet op! Dø! Dø! Måske skulle vi lige sætte en tortis her også. Jeg tror, det er en god idé. Så jeg ikke lige spawner mere lort. Fucking flue, gå nu væk! Ej, hvor den irriterende. Den flue lige op i ansigtet på mig. Hvor meget ser timeren i det hele taget? Den siger kvarter, okay. Ja, men så bliver det så bliver det altså næste. Ah, fuck, fuck, væk, løb. Fuck. Hvad sker der, man? Løb for helvede. Løb. Fuck, spider, fuck. Hvorfor fanden løber jeg ikke? Løb. Ja, han kan alligevel nok dem. Ikke mens jeg står æder. Fuck, gå væk. Jeg skal kraftedeme lære, hvornår der er spisetid, mand. Fandme ingen respekt overhovedet. Fuck, jeg bare hører 1000. Ej, hvor det er klamt. Det er nede hvor Endermanden er, og det er også hernede hvor der er Lapis Lazuli. Så skal vi herned. Nej, det er ikke der, vi skal ned. Det er her. Gå væk, Enderman. Kan jeg kigge på dig? Du er grim. Fucking skeletter er stadig, mand. Kan du ikke lige skyde Endermanden? Hvor er den? Fuck! Fuck it! Hvor den der klam element, den er der stadig. Der er også en edderkoppe, fantastisk. Det bliver sat ned med bare bedre. Og bedre. Pis. Okay, så tårner til så slå bil af. Der kommer ikke noget, så længe du har sat torches. Bare stå og mind det her stille og roligt. Det vand her. Stop! Pis! Stop! Nej, okay. Pis, tænd nu dit svær, Frederik. Kom nu. Det kan da for helvede ikke være så dame svært. Tak. Hvorfor tog jeg ikke mit svær? Fuck. Jeg går bare væk deroppe, jeg har en torch. Jeg er ikke bange for at bruge den! Gå væk! Lige nu! Du går væk! Gå nu væk! For helvede! Hvad sker der, mand? Okay. Ej, nej, det går bare ikke helt det her.
Fuck, hvad sker der for meget, jeg lige har dem? Nej, den spider. Det går ikke, det der. Det går ikke. Fuck, det er en stor mine, det her. Jeg bare lige fandt ved sådan en stor tilfældighed. Det er fedt, og det er fucking nederen! Puh, jeg håber ikke mine forældre, de tænker, jeg er sindssyg. Grammer lige ind i muren her. Puh, okay. Så kan jeg lige komme down, og så kan jeg lige lave mig mit lort her, så jeg lige kan komme videre. I ro og fred. Forhåbentlig. Godt, vi laver os lige en crafting table, så vi kan lave os en ovn, så vi kan brænde alt det pisse af. Kun to stykker kul, det var lort. Hvorfor jeg bedst kan lide Peaceful? Derfor. Nej, jeg synes faktisk, det er sjovt stående her, men det er bare ved at scare the fuck out of me. Prøv lige at se, om jeg kan... Fuck, jeg vidste det. Jeg vidste det. Hold kæft, hvor jeg vidste det, mand. Minecraft er så forudselig nogle gange. Og nogle gange skræmmer det helvede af en. Står den nede i kop stadig derovre, det tror jeg den gør. Skal vi lige over nakken. Nå nej, det var faktisk ikke det, jeg skulle brænde. Pis, lort. Jeg skulle brænde noget mad. Hej, lille spider. Har du det godt? Tak. Ikke mere lort, ikke mere lort, ikke mere lort. Så har jeg simpelthen tortureret det hele, eller tortured det hele, eller hvad man nu siger, ikke også? Det siger man så godt nok ikke, men nu har jeg lige opfundet det. Nu siger man det. Nu er det awesome. Fordi jeg bringer alle de nye slangs. For helvede! Så er mit tastatur lige fucked. For helvede, flyv det så op. Jamen vi har faktisk filmet i for lang tid, så der, haha. Så næste gang, så vil jeg prøve at lave noget ordentligt, så vi ses, kære, rigtig godt.